De fem første af melodierne, som I kære seere derhjemme jo senere på aften kan stemme om. Men I er jo ikke de eneste, der afgiver stemmer i dag. Vi har også her i cirkusbygningen en fagjury, som vurderer og giver sangene point. Ja, og de sidder simpelthen her på rad og række. Kjeld Haik, vil du ikke rejse dig op? Det kan du tro, jeg vil sige det. Kjeld Haik, min lov! Du er jo juryformand. Ja. Vil du ikke præsentere os for de andre jurymedlemmer? Det vil jeg meget gerne. Det er en yderst kompetent jury, vi har siddende her. Gider I rejse op? Det er her ved min side, der er det sanger, sangskriver og tidligere Grand Prix-vinder, Ryge Meistrup. Guitarist og komponist, Kåre Norge. Så er det sanger, sangskriver og kapelmester, Sascha Dupont. Forfatter og Grand Prix-ekspert, Carsten Michael Larsen. Journalist, sanger og tidligere Grand Prix-deltager, Sanne Gottlieb. Og endelig er det DR-medarbejder, TV, undskyld, P3-vært er det, Jesper Dein. Og sådan ser jeg ud. Ja, som vi nævnte tidligere, så har Danmarks Radio været så gavmild at sende tre rejser til Tallinn på højkant, og inden de vælter fuldstændig, skulle du måske